Jeg er Jimmy Stuberup, og i dag vil jeg fortælle om peptidfragment 166 serpfas 101 wifans. HGH-fragment 166 serpfas hers er en væksthormonpeptidfragment, der frigiver peptidfragment 166 serpfas og regulerer fedtstofskiftet for at tillade kroppen at forbrænde fedt. Det stimulerer lipolyse, nedbrydning af fedt, og blokerer lipogenese, omdannelse af ikke-fødevaremateriale til fedt. Når det kombineres med træning, har HGH-fragmentet vist sig at øge brugerens evne til at forbrænde fedt eller tabe sig. Yderligere studier har vist, at det kan øge IGF-1-niveauer, hvilket giver fragmentet evnen til at inducere anti-aging-effekter. Her er nogle vigtige punkter om HGH-fragment. Hun nu er er friends, her hun effektivitet. Efter tests med rigtige bruger er det blevet fastslået, at fragment 176, som har har bort har mange verificerbare fordel. Nogle brugere har oplevet forbedret fedtforbrænding, og hormonet er også blevet forbundet med hurtigt vægttab. Det stimulerer nedbrydningen af fedt og øger energiniveauet, hvilket gør det til et sikkert valg for dem, der ønsker at tabe sig uden at tage en risikabel vej. Desuden påvirker det ikke insulin, så der er ingen stigning i glukose. Videnskabelig dokumentation. For det ved HGH. Fragment 100 x af 5 blev videnskabeligt bevist, og det er effektivt til behandling af fedme. Forsøg med overvægtige mennesker viste en vægtreduktion efter kronisk administration. Disse resultater korrelerer med en stigning i udtrykket af beta, 3 -AR rna en primær lipolytisk receptor i fedtceller. Hos mennesker har det vist sig at regulere stofskiftet effektivt uden at påvirke insulinfølsomheden, hvilket markerer en betydelig milepæl i behandlingen af fedme. Andre fordele. Udover vægttab er HGH-fragment 106 kroner også gavnligt på andre måder, øger evnen til at forbrænde fedt, påvirker ikke glukose- eller insulinniveauer, øser energiniveauet, forbedrer knogletæthed, har anti-aging fordele, stimulerer lipolyse, det vil sige nedbrydning af fedtstoffer, hjælper med muskelgendannelse. Lipolyse er en proces, hvor kroppen udvinder energi ved nedbrydning af fedt. Lad mig forklare nærmere. Lipolyse. Lipolyse involverer nedbrydning af fedtstoffer. Esterbindingen i 3 glycerol hydrolyseres, hvilket resulterer i dannelse af frit glycerol og tre frie fedtsyre. Glycerol frigives til blodet, hvor leveren optager det og omdanner det til dihydroxyacetonefosfat, som kan indgå i glukonogenesen eller glykolysen. Denne proces er afgørende for at frigive energi fra fedtdepoter i kroppen. Lipogenese Lipogenese er processen, hvor kroppen danner fedt fra kulhydrater eller aminosyre. Fedt, især triglycerider, har høj energitæthed og fungerer som et langtidsdepot for energi. Lipogenese finder sted i cytosolen ved hjælp af enzymet mammalian fatty acid synthase. Således er lipolyse essentiel for at frigive energi fra fedt mens lipogenese er ansvarlig for at opbygge fedt fra andre næringsstoffer.